Hej sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der er det simpelthen noget, som mange af jer simpelthen har efterspurgt. Og det er, at vi spiller modded Minecraft. Og det gør vi nu i dag. Og jeg håber, at I, gerne, at I tager godt imod det her. Hvis I gør, så må I meget gerne smide et like. Hvis I gerne vil have, at jeg laver det her til en serie, så smid et like på den her video. Hvis vi kan ramme 2.000 likes på den her video... Så laver jeg det her til en serie, fordi at, det er faktisk meget, jeg tror det er sådan meget på min kanal med, enten så vil man har mod, eller så vil man ikke have. Der er ikke nogen, der sådan er, jeg er ligeglad, eller måske er der, jeg aner det ikke, men i hvert fald, der, jeg tror, der er mange folk, der er sådan, okay, nu gider jeg slet ikke se ham mere, altså, hvis han laver modder, man Minecraft have og jeg gider så det er meget sådan, det er meget forskelligt, så jeg aner ikke, om I vil, vil se så husk at smide et like på den video, hvis I gerne vil se modder Minecraft, fordi vi spiller lige nu Skyblock Odyssey. Og det er Skyblock. Hvis I ikke kender Skyblock, så er det simpelthen, at vi er på en ø. Ligesom helt normalt Skyblock, øhm, så er man på en ø. Man starter her. Vi har lige fået et par ting. Vi starter med nogle blomster. Nogle anderledes blomster her, og nogle kyllinger. Og sådan en lidt anderledes kylling, der hedder Risla. Den, den hedder, hedder Risbrit. Og den hedder Britney. Britney. Okay, fair nok. Og så er selvfølgelig tre her. Og så er der bare indødheden hernede. Eller solen er... Og what? Der er to sol? Okay, cool nok. <laughs> yes, men i hvert fald også inden vi lige starter igen, vil jeg også lige sige hurtigt, at jeg kan se, at omkring 69% af jer er ikke subscriber til min kanal. Altså af jer, der ser mine videoer, er 69% ikke subscriber til min kanal. Det er lidt sindssygt faktisk. Det er over to tredjedel af jer alle sammen, der ser mine videoer, I er ikke subscriber. Det er lidt for sindssygt, så skriv subscribe til min kanal, hvis I ikke har allerede gjort det. Det kunne være virkelig, vildt fedt. Okay, men i hvert fald, så skal vi starte ud her. Og øhm, vi har ikke rigtig noget. Jo, fordi det der er nemlig er sejt ved den her modpack Sky Odyssey Det er simpelthen at der også er også noget der hedder Skyblock 1, 2, 3 og 4 Men den her modpack er lidt anderledes Og det er nemlig ret cool Det er den er anderledes med ikke? Det er at prøv at se, hvis vi går heroppe ikke? Så er der noget der hedder øh, en shop Man kan købe ting herinde Som kommer til at være det helt store anderledes Fordi du kan få penge Hver gang du klarer en quest i det her spil Så får du penge Og så kan du bare gå herned og så kan du sige Jeg vil gerne købe en Iron Ore for 100 coins, eller hvad det så er, der står, den koster 100, ikke? Og så kan du købe, jeg vil gerne købe en oak sapling for 100, så kan du også sige, jeg vil købe et eller andet gear til 1000, eller et eller andet, du kan købe nogle mega seje ting. For eksempel, okay, jeg ved ikke om hvad det der er, men for eksempel, jeg ved, at det her gear, ikke Wyvern gear, det er ret godt gear, det er sådan noget endgame-agtigt, virkelig sjældent, og det kan du også købe for kun 2500, og øh, det tror jeg, at jeg næsten allerede, at vi kan få. Ikke den her episode, men i hvert fald om 2-3 episoder eller, et eller andet, kan vi få mega godt gear. Fordi det er ret cool der. Ja. Det er nemlig derfor at jeg laver det her Så det ikke bliver sådan en meget lang serie Men mere sådan en hurtig Og der, der sker nye ting hele tiden Og det kunne være ret cool tænker jeg Så øh, nu står der tre kyllinger og kigger på mig Så hvis vi giver en øh, Okay der er en guide her Den skal vi ikke bruge Vi skal ikke bruge en guide Lad på en guide Vi skal ind i quests Fordi så er der quest 1 her Som hedder Jeg skal have øh, Et stykke oak wood og oak sapling Og så får jeg Et random beløb Mellem 350 og 450 kroner Det får jeg For at, øh, for at få det her er der vein miner på? Det tror jeg nemlig, der er. Øh, uh, hvordan er det, vein miner nu virker? Har jeg glemt det? Hvis jeg nu gør sådan her, og bare mine her. Virker vein miner så? Okay, vi skal slå vein miner til. Den er her. Okay, den hedder Aarhus Excavation, tror jeg. Så der skal vi sige Shift. Shape, Toggle, V. Okay, så hvis jeg nu shifter og ødelægger. Åh, ja, så er det. Hvis jeg nu trykker Shift og ødelægger det her. Så ødelægger den begge træerne. Det er så cool det her. Det er nemlig det, der hedder ore Excavation. Eller vein miner. Der er forskellige mods med det her. Men så hvis man shifter og ødelægger en blok, så ødelægger den alle af den her slags blok i dens radius. Det er ret cool. Um, eller den ødelægger ikke alle sammen. Den tager også din mad, så, hvis du, så du mister maden alt efter, hvor meget den tager. Det er ret cool det her. Okay, så nu har vi det her. Så nu burde vi kunne klare den her. Ja, yeah, sådan der. Og så siger vi Rain Reward 410. Okay, så det var faktisk lidt over. Det man nummer vil få, så er den, eller lidt over gennemsnittet Bum, så har vi klaret den her Så bagefter så skal vi over til at klare nogle af de andre her um, jeg tænker at vi i hvert fald skal have noget med storage Vi skal have noget, som vi kan have noget i Altså, vi skal i hvert fald have en basic drawer, er nemlig det vi skal have Og uh, så kan man bare gå hen og søge Basic Drawer uh, og den er lige der Bum, og den koster simpelthen 6 wood og en, en um, kiste så det burde ikke være så svært, at vi replanter lige den her, sådan så vi ikke løber tør for noget som helst. Det tænker jeg er en god idé. Og vi har selvfølgelig også lava og vand, så vi kan lave en cobblestone generator. Det er så godt det her. Åh! Oh! Nå ja! Fordi prøv lige at se her. Åh, oh, der er autojump, kan jeg mærke. Autojump af Prøv lige at se her. Det er ret tegnet. Jeg kan twerke. Okay, okay. Lyt, lyt nu, lyt nu. Jeg kan twerke. Og så, og så gror det her. Er jeg klar? Prrrr. Kan I se, der kommer partikler, fordi jeg twerker? Twerk, twerk. Aha. Uh -huh. Yes, kom så. So så twerker vi også. det er så dumt. Så når man twerker, så kommer den der simpelthen til at gro. Og jeg, jeg, yes, jeg, jeg gider kommentere på noget som helst der, men uh, yes, det er sådan, der. Okay, så lad os lige få noget af det her. Lad os lige ødelægge det her. Det er så godt. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det, hvorfor er det er lavet, men jeg kan lide det. Lad os bare sige det sådan. Okay, så twerker vi lige hurtigt. Twerk, kom så. Kom så, jeg ved du kan. Sådan. Og så er der endnu mere tre. Så det går meget hurtigere. I kan se, det er en meget let modpack på en eller anden måde. Fordi du kan mine alt på én gang ved at holde shift nede. Du kan øh, twerk på den her, og så gror det. Så det er sådan en lidt lettere modpack. Så, øhm, og det synes jeg faktisk bare er ret godt. Den der skal vi ikke bruge lige nu. Nu skal vi i hvert fald lige hurtigt have lavet nogle ting. Et crafting table, helt klart. Nogle sticks, også helt klart. Øhm, så hvis vi for eksempel bare lægger den lige der, så laver vi lige hurtigt en kiste til at starte med. Fordi at, øh, at det var det vi skulle bruge. Vi skulle lave en kiste, så skulle vi have de her her, og kisten her. Basic drawer. Så det vil sige nu, burde vi have klaret den her. Ja, yeah. Sådan der. Og vi får to rewards. Vi får en random reward. Penge. 350, mellem 350 og 450 kroner. 435, det er næsten max. Sådan. Og så får vi en stone transmutation table. Ro wow, okay. Og den ved jeg godt, hvad jeg gør. Bare rolig. Jeg har sat mig ind i ting her. Det er ret kult. Cool. Men lad os lige se, hvor mange penge har vi nu. Shop. De har 845 kroner. Og vi kan købe mega fede ting. Vi kan købe creative på oh, at vi kan købe sådan nogle solar panels ting, creative ting. Man kan købe sådan nogle ting, som man kun kan få i creative. For eksempel en jetpack. Okay, 150.000, det er så også ret dyrt, men øhm, men man kan købe forskellige ting her. Ja. Lad os bare, det er i hvert fald ret cool. Og den her drawer her, den kan jeg simpelthen sætte, for eksempel her, og så kan jeg sige, at alt mit wood skal herind. Så nu har jeg lagt alt mit wood herind. Desværre kan jeg kun have én ting, hvis jeg gerne vil have det her ind, så kan jeg ikke, fordi det er sådan en engangsting. Men så til gengæld, så kan du højre, øh, venstre klik, og så får du noget woodet ud. Er det ikke ret cool? bum så sætter du den der. Og så kan du shift, tror jeg. Eller så kan du shift venstre klik. Ja, så får du det hele ud igen. Det er ret cool. Okay, så nu har vi fået en stone transmutation table. Det er et ret fancy ord, men er I klar til at se hvad den her gør? Den er faktisk ret cool. Vi sætter den her ned, ikke? Og så lægger vi noget her ind. Og det her, ikke? Det tror jeg faktisk er, hvad hedder det, er en af dem her, som kommer til at bruge allermest, fordi der kan du også lægge ting ind. Du kan lægge ting ind her, ikke? Du lægger noget ind her Og så er det ligesom en, øh, en kiste på en måde Men prøv lige at overveje hvor god den her er Fordi prøv at se 250 sticks er herinde Men vi laver jo ikke 250 sticks ind. Hvordan er det overhovedet muligt, at, du har, at der er 250 sticks derinde, og du ikke har lagt 200? Der er, 8, der er 128 af dem her. 32, 128. Altså, der er meget mere, end det, vi har lagt ind. Hvordan er det overhovedet muligt? Er der mange af jer, der tænker? Hvordan kan det være, at der er så mange sticks derinde? Du lægger en ind. Prøv at se, lad os lægge det her en æg. Okay, er klar? Vi lægger et æg derind. Og nu er der 33 æg. Hvordan kan det være 33 x spørger du? Jo. Det er fordi, det den her modpack handler om, ikke? Det er, at hvis vi nu tager noget ud, vi tager lige et, en plank ud. Så står der på den, kan I se, der står EMC 8. Den har 8 EMC. Og det er, for jer der måske ikke ved, hvad EMC er, så er det simpelthen en, en, en lidt ligesom en valuta på en måde. Det er ligesom, det er sådan, I skal ikke slet ikke tænke på det her med shop. Det er noget helt andet. Men det her, den har EMC, 8 EMC. Det vil sige, at jeg lægger den her ind så har jeg, oh, nu, nu tog jeg dem ud, vi lægger dem ind igen. Fordi kan I se her, nu har jeg 1056 EMC. Jeg tager en ud af dem her, bum, så mister jeg 8 EMC. Så hele spillet går op i EMC. Så hvis jeg lægger den her ind igen, så får den 8 mere. Og så kigger man på forskellige ting, den her har 4 EMC, 32 EMC, 32 EMC. Så det vil sige, en wood, øh, hvad hedder det, oak wood, den er lige så meget værd som det her æg. Så den her, det er ligesom sådan en currency ting. Så jeg kan sige, okay, 128 koster en. Et æble Så det vil sige hver gang jeg tager den her ud Kan i se så mister jeg noget af alt det andet Kan i se det? Præcis Alle de andre tal går ned Fordi min EMC så er meget lavere Det, det er vi i hvert fald Jeg håber i forstår lidt Eller så lærer i det i hvert fald hen ad vejen Okay den næste quest vi skal have klaret Det er den her hernede Beast Coin Miner Og den her ikke Jeg er ikke helt sikker på hvad den gør Men jeg er ret sikker på at det er en der giver dig automatiske coins Hvilket Er virkelig godt Men Hvordan får vi den? Vi får mellem 500 og 1000 hvis vi klarer den her men jeg ved faktisk ikke, hvis vi skriver Beast Coin Miner, hvordan er det så, at vi får den? Se, det er rigtigt, man kan ikke få den. Udover, at man selvfølgelig kan gå ind i shoppen og skrive Beast Coin Miner. Og hvor mange vil vi have af dem? Vi vil have en. Accept. Jeg har købt en. 500 coins. Så købte jeg en Beast Coin Miner. Og ved du hvad? Jeg har klar lige questen. Og hvor mange coins får jeg for at klare questen? 554. Vi har lige tjent 54 kroner på det her. Plus vi har fået den her. Og jeg er ret sikker på at den her ikke den giver os automatiske coins Okay ja så den giver os Den giver os coins Alt efter hvor, mange, hvor meget power vi giver den i Men lige nu så har vi ikke givet den noget power Så vi skal finde en måde at give den power på Men der er det gode at øh, jeg tror At der er en coal generator Nemlig den her coal generator Den laver nemlig power Og hvordan er det vi får en coal generator øhm, lad os lige se her Coal Generator her Okay, vi skal bruge cobblestone den, Nu ser det anderledes ud, fordi cobblestone det kan være mange forskellige ting Men normalt cobblestone kan vi bruge Iron casing og kul Og iron casing får vi for Black quartz Kan vi ikke også bare købe den? Altså jeg mener øh, Kul Eller men, generator Vi kan ikke købe den Hm. Hvad er det, Kul Vi De kan måske ikke købe den Vi De kan faktisk ikke købe en coal generator Men så kan vi vel købe øh, Black quartz og oh han pumpede lidt ek ud jo tak for det den ligger vi der bare her Hmm, hvordan gør vi så det her vi skal have en kul eller en cobblestone generator eller cobble coal generator hedder det så skal vi cobblestone og den måde vi får cobblestone på det er selvfølgelig at vi har øh, vand her og vi har lava der så vi kan jo faktisk godt hvis vi lige gør sådan her så kan vi jo faktisk godt øh, uh, lav en cobblestone generator, hvis vi får vandet på en eller anden måde dernede. Og der har jeg en lille i metode, fordi hvis vi nu tager lidt af det her ud, sådan her, så tror jeg, at vi kan lave en bowl her. Og det her, åbenbart i modtet, så kan du holde vand i dem her. Prøv at se her. Blup! Du kan holde vand i en af dem her, men du må ikke hoppe, for hvis du hopper, jeg tror også, du skal, du skal også sneak. Hvis du, hvis du gør nogle af de ting, så, uh, så spilder du vandet. Så hvis vi bare placerer den der, sådan der. Nu skal jeg lige prøve noget for sjov, ikke? For hvis jeg hopper Se der Så er det Jeg gik Jeg må bare ikke gå Jeg skal sneak med den her For hvis jeg, hvis jeg ikke sneaker Så spilder jeg vandet Det er meget mærkeligt Men fair nok hvor du er Det Okay sådan der Nu er der Jeg tror hvis jeg gør sådan her Så Ja så er den lavet Cobblestone Ja tak Så nu skal vi lige hurtigt have En pickaxe Som vi lige hurtigt kan øhm, øh, To skal vi bare bruge Det var tre Fair nok Vi lægger en ind Og så siger vi en To tre Af det her så laver vi lige hurtigt en, så vi kan få øh, uh, noget cobblestone. Det kunne være virkelig, fint, fedt. Og vi skal bare bruge et stykke cobblestone, fordi prøv lige at se her. Vi får et stykke cobblestone, så lægger vi det her stykke cobblestone ind i den her maskine. Og bum, nu kan vi tage 1033 cobblestone ud, fordi den koster kun 1 EMC. Og for eksempel det her æble koster 128 EMC. Så for hver æble, så kan vi tage 128 cobblestone ud. Det er ret sindssygt. Så vi tager lige en stack ud for eksempel. Og måske også lige uh, nogle af dem her, så laver vi også lige en... Øh, en, en stone pickaxe Så tænker jeg at vi smider den her Wood pickaxe væk Okay og, øhm, så er der også næste side her, så vi kan lægge alle mulige ting herind Vi kan lægge, der er næste side, så, ja, så bare rulle. der er masser af plads Okay, så det vi skal, det vi skal have lavet, vi skal have noget cobblestone 6 cobblestone skulle vi have, så skulle vi have en iron casing Og hvordan var det man lavede iron casing? Det var med iron sticks og black quartz Okay, så øh, det vi lige kan gøre hurtigt, det er jo selvfølgelig at vi lige kan sige shop øhm, iron Og, øh, vi vil gerne have et stykke iron over, jo tak fordi så har vi jo allerede iron, altså det er jo mega let Så vi kan faktisk lige hurtigt lave en furnace Lige hurtigt Bum, fordi nu har vi faktisk allerede fået iron Så I kan se, det går en lille smule hurtigere End det normalt vil gøre um, Jeg tænker faktisk lige hurtigt Vi lægger den bare lige hurtigt her ikke? Bum, og så tager vi en ud Fordi nu har vi faktisk allerede, som I kan se Nu har vi allerede fire herinde Det er virkelig, virkelig smart um, Den her kan godt Ja, den kan godt lave en af dem her. Jeg synes, det er virkelig cool. Det er derfor, jeg har valgt den her modpack. Fordi det er ret cool faktisk, at man kan gøre det på den her måde. Og så lægger vi lige den her ind. Nu kan vi have 5 iron. Øhm, og det er faktisk ikke så godt, fordi prøv at se, hvis vi tager 5 iron ud. Ikke? Nu har vi kun 9 EMC tilbage, fordi de koster altså 256 per. Huh, okay, det er ikke så godt, så vi skal have noget mere af alt muligt andet. Hmm, for vi skal jo have... Nej, vi skal kun have 4 iron. 1, 2, 3, 4 iron skulle vi have, ikke? For at lave sådan en her. Ja, og så en black quartz. Hvordan var det, man fik Black Quartz? Det gør man ved at... oh, en kylling. Black Quartz Chicken. Ja, men sådan en har vi desværre ikke. Men vi skal bruge den her Black Quartz over. Og det kan vi jo selvfølgelig få fra den her shop. Øh, uh, Black... Åh, oh, jeg kan ikke stave. Black Quartz over her. Den her kan vi jo selvfølgelig... Den koster 500. Den kan vi jo godt købe. Skal vi gøre det? Det tænker at vi gør. Bum. Nu ved jeg faktisk ikke. skal vi... Vi lægger den nok lige herinde, ikke? Så tager vi en ud, så nu har vi altid en tilbage, hvis nu der sker noget Så nu lægger jeg den, kan jeg godt mine den? Åh oh, nej, det kan jeg ikke, skal jeg smelte den måske? Det tror jeg lidt, jeg skal Hvor har vi vores træ? Jeg har noget træ her, jeg kan godt smelte den, ikke? Jo, det tror jeg godt, jeg kan Okay, så nu skal vi lige hurtigt smelte den op Please, det bare bliver til et black quartz Det kunne være fedt, jeg, jeg, jeg er ikke helt sikker, men det tror jeg da, det bliver, ikke? Jo, black quartz, sådan Så skal vi bruge øh, fire af dem her Og fire sticks. Sådan, og så siger vi casing, så kan du trykke på den her plus her, og bum, så laver den, hvis du har det i din inventory, så putter den dem bare op i crafting tablet Iron casing, og den er altså 1104 EMC, det er altså ret meget EMC, den her Men, vi tager den ud, og 0,2 af ja, dem har vi nu, <laughs> fair nok, og vi har 0,9 iron ores. Okay, ved du hvad um, Så det, vi skulle nu, hvad var det vi så skulle, uh, vi skulle have cobblestone og kul Nå, no, kan vi også. Ej, det er godt. Vi kan også bruge charcoal, fordi selvfølgelig, den måde, man får charcoal på, det er jo selvfølgelig, at man brænder wood, så får man charcoal. Så det, oh, det er over. Sådan der. Sådan. Nu tror jeg faktisk, at vi har alt, vi skal bruge, og så kan vi simpelthen øhm, lave noget kul. Øhm, okay, så vi skal, eller lave kul generator af det. Så vi skal bruge seks af dem her, og to kul over. Så hvis vi lægger en ind her, så kan vi tage to ud igen. Det er så smart med det her MC. Altså, så hvis vi nu gør sådan her, og Bum. Ja. Yeah. Kold generator. Ja, yeah, tak. Nu har vi en kold generator. Har vi nu klaret en eller anden. Øh, har vi nu klaret en eller anden. Øh, quest? Det har vi da i hvert fald. Den der. Vi får hvor meget. Okay, det er faktisk ikke en særlig meget. Jeg synes, vi har brugt lang tid på den. Men ved du hvad? Det er fair nok. Fordi nu kan vi sætte den her til den her. Vi sætter den bare på siden af den. Bum. Nu tror jeg. Se nu skal vi putte kul ind her. Og så laver den nemlig øh, energi, som den her kan få. Så hvis vi nu tager. Bare en ind. Bare lige til at starte med. tager vi en. Okay. Den brænder. På lad se. Den laver RF, kan I se, op i toppen. Og den miner. Og vi har fået en. <laughs> yes, vi har fået en helt coin. Jeg ved godt, det, I, I tænker nok, uh, det er fået en coin, det er da uroligt. Men prøv at høre, det bliver godt i længden, fordi... Den kan jo bare stå og stå og stå her. Selvfølgelig skal den lige have noget mere kul. Ikke? Hvis vi lige tager tre kul ud til den. Og lægger den her. Så kan den stå og brænde lidt. Og så får vi nogle coins. Så kommer vi tilbage igen om lidt. Og øh, bum. Så, får vi så har vi simpelthen mega mange coins. Så det er ret cool. Den kan stå og generere coins. Imellem episoderne og alt muligt. Det er virkelig sejt. Okay hvad så er så den næste quest. Vi skal have klaret. Uh, marble crafting table. Okay. Jeg ved ikke man laver sådan en. Marble. Uh, crafting table. Der skal vi have marble. Og hvordan får vi marble? Hmm. Det er faktisk et godt spørgsmål. Hvordan får man marble? Kan vi, kan vi bare, kan vi bare købe det? <laughs> uh, marble. Oh, det er ikke sådan. Marble. Det kan man da. Man kan da bare købe den. Okay, så kører vi bare lige ind for 10. Fordi så kan vi vel bare sige, øh, uh, læg den her ind, tag fire ud, og så kan vi vel bare craft en marble crafting table. Det var det. Jeg aner ikke hvad det her marble crafting table gør, hvis jeg skal være helt ærlig. Kan den noget andet? Jeg tror ikke engang den kan noget andet. Jeg tror bare det... At den er bare lavet ud, Altså marble det er jo marmor, ikke? Tror jeg. Så det er bare en eller anden... Det er bare lavet ud af marmor den der. Okay, fair nok. Um, så har vi klaret den. Bum. Okay, så nu er det den næste. Chicken breeder. Okay, det skal vi helt klart også have. En chicken breeder. Um, lad os lige se her. Yes, vi skal bare have en chicken breeder. Okay, hvordan får vi en chicken breeder? Chicken breeder, det er jo nok sådan, så vi kan vi kan få flere af de her Åh, oh, der er lagt øh, der er lagt noget øh, Den har lagt en lort <laughs> Det tror jeg faktisk, at, at den har Okay, og så er der også de her iron seeds Og stone seeds og coal seeds Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge dem til Men øhm, nu er de der i hvert fald, kan man sige Okay, så hvis vi skruer, hvis vi skruer øh, breeder Her, chicken breeder Okay, så skal vi have planks Jeg tror ikke, det behøver at være acacia Nu har han bare sat den på acacia Men så skal vi have hay bales og weed Det vil sige at vi skal have en farm Vi skal lige hurtigt have lavet en farm Og øh, der skal vi bare lige hurtigt have to af dem her Og to af dem her til at lave en hoe. Så har vi selvfølgelig en øh, uendelig water source herop Vi kan også lige smadre noget af det her græs her Seeds det er godt, vi har seeds nu Bum, sådan, det er nemlig lige præcis det vi skulle bruge Fordi så lægger vi dem sådan her Og så siger vi bare to seeds øh, og så lægger vi dem her, sådan Så nu gror seeds, kan jeg twerk ved seedsene Nope, det ser ikke sådan ud. Det virker nok ikke, nej. Okay, hvor meget har den egentlig genereret? 23. Altså, det er da ikke dumt, ved jeg sige. Virker, den er genereret 23. Hvor mange penge har vi? 1.100. Øh, uh, ja yeah, tak. Okay, det næste, jeg tænker, vi skal have, det er, at vi skal have sådan en her loot crate. Der kan være åbenbart være loot inde i. Det kunne være ret cool at få sådan en her. Og jeg har søgt, hvordan man får den. Du laver den med sådan en her hopping bonsai pot. Jeg aner ikke, hvordan man får sådan en her. Men det får du åbenbart ved en hopper og en bonsai pot, som du får ved bricks. Og bricks får du ved clay. Og jeg har søgt længe, hvordan får jeg clay, men så fandt jeg ud af, at du kan købe clay Så vi køber clay, tænker jeg oh, Clay, 1 for 50, ja tak, ind med dig Vi har desværre ikke noget EMC lige i øjeblikket, som I kan se Vi er ret, vi er løbet ret meget tør for EMC Så hvis vi måske lige kunne, uh... vi kan ikke engang tage 3 Vi kan ikke engang tage 3 ud, okay, så er vi godt nok på spanden lige i øjeblikket, kan jeg mærke um, hvordan gør vi det her? Hvor meget er den her værd? 8 EMC, åh, oh, en af dem her 8 EMC værd okay, kan vi lige komme her ind på en eller anden måde? Hvordan er det, vi kommer derind? En eller anden lidt måde. Vi laver en fence ting. Så hvis jeg nu siger, øh, oh, vi hænger noget. Vi har jo ikke engang noget, vi kan gøre. Øh, hvordan gør vi det her? To af dem her. Okay, vi har alligevel ikke noget kul, så nu lægger jeg lige den her kul generator her ind igen. Vi har den jo stadig, selvom vi tager noget andet ud. Den er, herovre, den er jo herinde. Okay, så det vi så lige skal have nu, det er, at vi selvfølgelig lige skal have øh, lidt clay. 1, 2, 3, 4, 5 clay. Og så skal vi nok også lige hurtigt have lavet en, øh, en måde, hvorpå vi kan gå ind og ud. Nu har jeg lige glemt, hvordan man laver sådan en øh, dør ting. Det var en her, ikke? Og så var det to herude. Ja, yeah, så laver vi lige sådan en fence ting her. Okay, og den ting er, vi lægger lige... Øh, øh, her, come on. Okay, godt nok. Puh. Så går vi ind her, ud, tager lige alle de her ting her, der er herinde. Ikke dumt, så kan vi lige få nogle af dem her. Um, så det her, det er simpelthen ticket manure, altså... De har lagt en like, lort. Lad os sige det sådan. Okay. Uh, så lægger vi det her herind. 5 af dem her Skal vi lige hurtigt have Noget træ Der Bare lige til at smelte det her ned med Bum Jeg aner virkelig ikke, hvorfor vi skal bruge den her til Altså hvad vi skal bruge den Jeg aner det ikke Men Nu er den her Så Cool nok Okay Så det vi nu skal gøre Det er at vi nu lige hurtigt skal vente på den her Og så skal vi have en hopper i mellemtiden Så vi skal lige have noget jern Åh oh, vi har ikke nok jern Hvordan gør vi det her Vi kan i hvert fald have lavet Jeg tænker hvis vi nu tager alle 36 Af dem her ud ikke? Fordi så kan vi nemlig lave en okay stor farm, skovfarm. Altså du gør jeg sådan her, ikke? og så stiller jeg mig lige her, og så twerker jeg altså bare. <laughs> Fordi på se her, mens jeg twerker, ikke? så vi nu holder det shift ned. Bum, så får vi jo virkelig meget af det her. Og jeg holder den her ned. Er vi klar? Bum. se, hvor meget vi har været over en snap 3. Så gør vi lige sådan her. Ja tak. Hvor kom, hvor kom den? Vi har, vi har 57. Lad os lige twerk på dem her. Come on. Come on. Vi sætter nogle flere. Vi twerker, mens vi sætter dem. Come on. Nu skal I bare gro. Bare gro mere. Okay, de begynder at gro, de begynder at gro Det er ikke dumt det her Og vi gør lige sådan der Ja tak Og den her, kom nu Bum, sådan Og hvor du er, vi kan lige hurtigt, vi tager lige de her andre Den behøver vi ikke Nu har vi fået ret meget mere træ Og det er jo godt, fordi det skal vi bruge til vores EMC Fordi et træ er jo 32 EMC, så det er faktisk ikke dumt Det gør faktisk ret gode ting det her, vil jeg sige 5.000 EMC har vi allerede nu Okay så vi kan faktisk godt allerede nu sige kulgenerator. vi har fire Cold Generator faktisk Så nu sætter vi den der ind igen Og så siger vi, en stack af det her kul går derind med dig Og så, bruger den har allerede lavet 46 af de her coins her Ikke dumt Okay, så nu de er de her færdige Nej, den er ikke færdig Den er ikke færdig, vi mangler lige hurtigt lidt 3 um, en tror jeg En er nok, ikke? Bum Åh, oh, den stopper faktisk der I normal Minecraft så ville den gå tilbage igen Og så skulle vi prøve igen Men okay, cool nok fem af dem her Og så skulle vi lave sådan en her bonsai et eller andet Bonsai pot Og så skulle vi lige have en hopper det var fem, ikke? Jo, det tror jeg var fem. Og så en chest. Som er otte. Yes. Sådan her. Så er vi klar til at lave en hopper. Bum. det var ikke sådan her. Sådan der. Hopper og bonsai pot. Så har vi lavet sådan en her. Og sådan en her, åbenbart. Det man laver en loot crate med. Bonsai pot. Hold shift for details. Hvordan var det nu, man lavede sådan en? Vent, vi har klaret en quest herinde. Åh. Oh, Nå. No. Det var faktisk en quest at lave en bonsai pot. Og så får du... En Loot Crate Ah, det var sådan det fungerede Det var også nemlig sådan det fungerede Okay, så vi får faktisk mellem et 500 og 1000 af dem her 626 eller 640 Og sådan en her Loot crate. Og det vil jo så sige, at vi faktisk har klaret den her nu Det er altså ikke dumt det her Loot crate. Så får vi Og vi får 1337 Coins Bare direkte Og så får vi en Og en Random Reward Og oh, vi får en Random Reward Hvad får vi? Okay, vi får En Mechanical User Okay Ja, uh, yeah, ja, yeah, det er jeg glad for Tror jeg, jeg aner ikke hvad den gør Hvis jeg skal være helt ærlig. men jeg tror den her bonsai pot Gør et eller andet med at Åh, øhm oh, jeg har godt mindt den ikke Åh, oh, det kan jeg godt, Puh, Okay, jeg tror, det, jeg tror den gør noget med at den automatisk Eksporterer drops Fra inventories below Hmm Hvad må den gøre, Der, den var jo inde i det her øh, Den var jo inde i det her chicken nød Så det er som om at vi skal lægge den, en chicken En kylling skal vi lægge ovenpå den her og så er det som om, at alle de drops, en, chicken, en en, kylling, den dropper. Det er ligesom, det er dem, den samler op, eller sådan noget. Hvis jeg nu lægger den lige der. Så, stiller dig oven på den. Og ned i den der. Så, ved jeg. Ikke helt, hvad, øh, hvad det gør, men øh, færre nok. Nej, nej, du skal hoppe. Du skal ikke hoppe op. Nej, du må ikke hoppe op. Hvorfor hopper du lige på job? Du må ikke hoppe op. Okay, vi smadrer af den her. Jeg aner ikke lige nu, hvad den gør. Men når der står, det er en økse, vi skal bruge til at, til at ødelægge den her med. Så er det derfor, det går så langsomt. Okay, nu lægger vi i hvert fald lige her og det her ind. Lidt usikker på, hvad den gør, men fair nok. Okay, så nu har vi fået en loot crate. Ja, den her loot crate. Så nu... Vi kan jo faktisk lige hurtigt lægge den her. Kan vi det? Nej, det kan vi ikke. Den har ikke noget EMC, som I kan se, så den kan vi bare åbne. Tinder, okay? Vi fik en tinder for den her loot crate. Cool nok, cool nok. Det er der ikke spørgsmålstegn. Det er fedt nok. Okay, så det vi nu loot crate åbner. Vi kan lave en loot crate åbner, så får vi en Og oh, ikke så mange, men lidt. Loot crate Opener, her Åh oh, nej, det kommer til at være en questbog Nå, det er bare stone, en bog Og en pickaxe, hvad skal vi overhovedet bruge? En loot crate, åbner til Øhm, um, ja, yeah. lidt usikker, men fair nok Nå, vent, du kan købe en questbog, questbog for en. Du kan købe den for en. det bliver et ja tak på den der, kan jeg mærke Okay, så skal vi bare lige hurtigt have nogle planks Øh, uh, hvor er der planks her, vi skulle bruge, jeg ved ikke hvor meget vi bruge, vi bruger sådan her Og så en stone pickaxe, uh, kan jeg lægge den her ind? Det, okay, vi har mange vi har 200 stone pickaxes nu Det burde lige være nok, hvis, hvis du spørger mig Okay, så gør vi sådan her Sådan her, og sådan Loot crate åbner Nu har vi klaret den her quest Okay, og hvad får vi her? Coins det gør heller ikke noget som helst dumt Og vi har 3.500 coins næsten Og hvor meget den har lavet? Den har lavet 83 Okay, men i hvert fald så tror jeg simpelthen, at det bliver alt for den her video Hvis I gerne vil se mere, så husk at smide et like på den her video Så jeg ved, at I gerne vil se mere 2.000 likes, og så laver jeg... Endnu en episode af det her, og så husk at subscribe Sådan så, at der ikke er så mange, der ikke er subscribed Selvom I ser mine videoer, hvis I ser mine videoer, så husk at subscribe Og så lad os gerne sige ind At vi ses til næste video, hej